Hej så sammen, det er Harmon her, og i dag så vil jeg gerne lave den her update på min YouTube giveaway slash konkurrence, hvor jeg vil prøve at forklare, hvordan jeg vil vælge mine venner. Der er to måder at vælge den her venner på. Den ene måde, det er, at jeg bruger Robin Kajas program, som jeg kommer tilbage til, og den anden måde, det er via det her, hvor jeg vil tælle mig frem til de forskellige, hvor jeg vil tage de antal kommentarer der, og så skrive min sådan papir, og så putte dem i hatten her, Indiana Jones style, og så bagefter tilfældigt vælge en vinder på den måde. Det mere tilfældigt kan det nemlig ikke blive. Og så vil jeg ligesom tælle vinderen sådan fra side 1 af, og så nedad. Så også i 1, 2, 3, 4, 5, og så hvis der kommer en dobbelt kommentar, så springer jeg den over, så springer jeg bare en kommentar over, for eksempel. Og selvfølgelig så vil jeg også springe min egne kommentar over. Så ja, det vil jeg gøre. Og den anden måde, det er at... Og selvfølgelig så vil jeg tælle op fra og ned, og jeg vil starte fra side 1 af. Så vil jeg tælle op fra og ned. Den anden måde, det er at bruge Robin Kajas... giveaway helper på. Men problemet er lige nu, som jeg vil vise lige om lidt, det er, at når man åbner programmet, det er så Visual Studio, hvis man kan se det. Ja, Visual Studio. Hvis jeg lige copy-paster den her URL og kører programmet med no double comments, så kommer der en fejl op, hvor der står... max value skal være større end 0. Parameteren er max value, og der er sådan en fejl her, som jeg prøver på at stemme korrekt. Også selvom jeg ved ikke lige hvad bøse det skulle gøre for. Men ja, nu ved jeg godt, at I ikke kan se det her, men jeg håber i hvert fald, at I forstår den. Og det er ikke en hate det her. Jeg prøver at se, om jeg kan rette det her, og hvis Robin Kaj ser det her, så håber jeg, at han kan forklare mig, hvor max value er overhovedet, fordi jeg kan slet ikke finde max value overhovedet nogen steder. Hvis vi prøver at se max, og så value, og i current project, jamen så kan jeg slet ikke finde det. Jeg ved ikke lige, hvor den skulle være henne. Switch up, måske. Jeg kan slet ikke finde max value, jeg kan heller ikke selv finde den manuelt. Men også programmet, den er også lidt svært at forstå, fordi han bruger en speciel library, HTML Agility Pack. Den har jeg ikke studeret, fordi det er sådan en separat library. Så den skal også have studeret, men jeg vil prøve at se, om jeg kan rette det her, for ellers så kan jeg ikke lave YouTube giveaway helperen. Jeg håber i hvert fald, at han ser den her video, så at han ved, at der er en fejl på den her, ellers så vil jeg selv prøve at se, om jeg kan rette i den. Men den måde, hvorpå man kan køre det program, det er uden at have det her program, som jeg lige havde før, Visual Studio, så er det, at man downloader den via GitHub, som er nede i kommentaren, til hans video, hvor han har lagt den ud. Og så er det, at når man har downloadet den, som man kan se her, YouTube giveaway helperen, så går man ind, åbner mappen ind i bin, og så burde den være, så hedder den YouTube giveaway helper.exe. Så åbnes den, og så kører den bare. Selvfølgelig står der fejl der. Så den vil jeg lige som I kan se, så crasher den mest. Jeg mener måske, nej, kan det gøre den ikke. Men max value, den kan jeg slet ikke finde, og jeg prøver på at finde den. Så jeg ved ikke lige helt, hvad jeg skal gøre. Så jeg håber i hvert fald, at Roman Kaj kan hjælpe mig med den her. Ellers så bruger jeg en anden metode til at vælge YouTube giveawayen, we help ham på. Eller så bruger jeg en anden metode til at vælge vinderen på. Tak fordi I så med, og vi ses til næste gang. Peace!